Så jeg støtter krigen. Jeg er glad for, at vi deltager i krigen. Og... Oh my god. Det store lamsedyr. Vi skal have så mange, så altså, det er jo ikke så meget tid, vi egentlig har. Nej, altså, vi skal jo bare have nok til, at vi har sådan... Bare se en reaktion. En ged. Altså... Generelt film, hvor mange fraklip der må være. Helt vildt mange. Okay, er kameraet ordentligt? Du skal jo ikke bare ødelægge det. Ja, jeg er zoomet hele inden. Nej, lad nu være. Okay, vi begynder nu. 3, 2, 1, kør. Okay, mange tak. Jeg står her og er på Fyn sammen med Bo. Bo, hvad er din generelle holdning om Vietnamkrigen? Vietnamkrigen, siger du? Ja, den krig, der foregår nede i Asien lige nu. Vietnamkrig i Asien lige nu? Ja. Det siger mig altså ikke noget. Hvad står du og finder på nogle løjer med mig? Nej. Vi støtter de amerikanske tropper nede i Vietnam. Det har jeg fandme ikke underskrevet på. Hvad er det for noget? Jamen, vi vil have demokrati nede i Vietnam, så det kæmper vi for. Jo, altså... Jeg synes, at Willy Søvndal siger godt. Det synes jeg er godt. Hvem er Willy Søvndal? Det ved jeg ikke, men det lyder interessant. Fedt. Tilbage til dig, Jørgen. Det blev ikke godt, dreng. Nedbrud. Jeg set det, så er der blomster til. Nam. Himmelbros. TVA her i aften. Mit navn det er Peter Niemeyer, og jeg er praktikant her på TVA. I aften vil vi forklare jer lidt om Vietnamkrigen. Og i andres mindre nyheder vil vi også forklare jer om månelandingen. Helt specielt ræs mellem Rusland og USA. Et ræs, hvor at Indien også prøvede at være med, men ikke kom ind i ræset. Jeg lige prøver at give noget advice, Jacob. Når du så sætter dig ned, ikke? Så i stedet for at lave Jeg har pisset i hans kap. så laver du så har du en skarp og kontant stemme, som om du virkelig mener det. Og så når ligesom kommer i gang. Vietnamkrigen? Ja, vi er i krig nede i Asien lige nu. Er vi det? Ja, vi støtter de amerikanske tropper dernede. Det har jeg altså, som I slet ikke hørt noget som helst om. Hvor kan man se det henne? Det er overalt på nyhederne. Overalt siger du, men jeg har ikke noget fjernsyn, så det kan godt være derfor. Men det er også i aviserne. Jeg læser ikke avis. Der er også demonstranter over det hele. Demonstranter siger du, om det er, fordi jeg er blind på højre og venstre øje.